Omkring 30 unge mænd med indvandrerbaggrund samlet i Vollsmose her i nat. Mange er iført skudsikre veste, og flere har skarpladte våben. Det er bare for at være sikker. Klar til 15 skud til mand. Efter flere sammenstød i weekenden siger de, at de er klar til kamp mod Hells Angels og deres støttegruppe AK81. Når vi fanger dem, der har gjort det der, ikke, der har ramt vores uskyldige brødre, ikke, de er færdige. De er færdige, lige meget hvor meget de gemmer sig. Gruppen ligger ikke skjul på, at de har tilknytning til hasmiljøet i Odense, men siger, at de ikke er en bande, men et broderskab. I weekenden blev det til 5 sammenstød mellem indvandrere og rockere, blandt andet her, hvor en ung indvandrer blev stukket ned. Politiet oplyser, at mindst 3 uskyldige blev ramt, men understreger, at knivofferet i forvejen er godt kendt af politiet. Men talsmanden, som TV2 kender identiteten på, afviser et kriminelt opgør. Det har været det uskyldige, de har ramt. Altså, det har ikke været, der har ikke været nogen herfra. Vi ønsker ikke at gøre nogen krig med nogen, ikke? Vi ønsker kun, ikke? At vores ære, den skal blive hele tiden op. Forstår du, mener? Hvis der er nogen, der prøver på at krænke vores ære, vi bukker aldrig vores hoveder. Eller prøver på at bukke vores hoveder, vi knækker deres knogler fuldstændig sammen. Forstår du, mener? Vi begraver dem alle sammen i en gravplads. Et andet sted i Vollsmose møder vi medlemmer fra grupperingen Black Ghost, som ifølge politiet står bag hård kriminalitet som afpresning og narko. Selv hævder de, at de kun eksisterer for at beskytte indvandrere mod rockerne. De siger til TV2-nyhederne, at hvis ikke politiet stopper overfaldene, så vil de selv sætte en stopper for rockerne. Alle TV2-nyhederne har talt med bekræfter, at de to grupperinger eksisterer, og politiet siger, at Black Ghost og indvandrere fra hasmiljøet i Odense har stærke modsætningsforhold til rockerne. Ja, vi er helt klar over, at de her to grupperinger, på den ene side HA og AK81, og på den anden side kriminelle fra grupper af anden etnisk oprindelse, at de er i konflikt med hinanden, og hvis de møder hinanden, så sker der de her voldsomheder, som vi nu har set. Det er vi helt på det rene med, og det er netop det, vi prøver at sætte alt ind over for, at det ikke skal ske. Siden lørdag har der ikke været sammenstød i Odense, men fra parkeringspladsen i Vollsmose lyder meldingen. Det hele det kommer til at forandre sig nu, for det skal ikke gå ud over skyldige. Hvis de vil have noget, så kommer de til os her, der er bevæbnet. Står der og minder, der er klar. Det går ikke rundt og rammer uskyldige mennesker.